Ja, det vil en ejer af ikke en, men to dejlige kasser fyldt med vinterkækker. Og sådan noget siger man ikke nej til. Normalt, hvis det var hjemme i min egen have, så havde jeg dem liste ned. Og så har jeg derefter gravet dem op og delt dem. Men nu hvor jeg fik det her tilbud, så er det bare at tage imod det. Og vinterkækkerne, de tåler simpelthen også godt at blive gravet op og delt, selvom de er blomst. Men det er simpelthen sat at tage dem frem her og se, at de her dejlige, fine, kompakte klumper her. De er så også forholdsvis let at dele ved, at man simpelthen tager og river dem fra hinanden. Og på den måde får en masse vinterkækker. Vinterkækker kan godt lide sådan en god porøs muld, som der heldigvis er her under bambussen. Godt se det ved, at der er dejligt med regnorme nede i jorden. Man kan bruge en almindelig planteske til at grave hul med, eller en løglægger kan også bruges, og skal det gå lidt stærkt, så tager man en spade. Løglæggeren, den er fin, for den laver et godt, fint hul i jorden, som man lige kan dumpe løgen ned i. Vinterkækken skal stå i samme dybde i jorden, som det stod det forrige sted, og det er let at se ved, at det er et lysere sted her. Den nederste del af stænglen er lyset, fordi den ikke har fået sollys. Pres jorden godt sammen, så rødderne får fat i jorden. Og når alle vintergækkerne de er plantet, så er det en god idé lige at vande dem. Ikke fordi de mangler vand, men for at jorden skal pakke sig ned omkring rødderne.